I morgen udkommer den her bog, Regenerativ ledelse af Laura Storm og Jill Hodgkins, og det er en bog, jeg har anbefalet rigtig varmt, fordi jeg som mange andre mener, at denne her bevægelse, regenerativ ledelse, er den vigtigste at fokusere på i hvert fald det næste årti, måske endda det her århundrede, fordi den går ud på ikke bare at opretholde bæredygtighed og forsøge at få det til at fungere, men faktisk sige, nej, vi skal gå langt længere. Vi skal faktisk ind og helbrede planeten, vi skal helbrede systemerne, vi skal ikke kun sørge for, at de er bæredygtige, for vi har ødelagt så meget, at vi nu er nødt til at sætte ind på at regenerere, at få tingene tilbage i balance. Og det kunne jeg simpelthen ikke være mere enig med. Det er et paradigme, jeg selv har arbejdet med faktisk i 20 år, og jeg har måske rapporteret om det endnu længere, fordi jeg altid har været optaget af ikke bare et, hvor vi er på vej hen, men to, hvordan sikrer vi, at vi kommer et sted hen, vi gerne vil hen. Jeg har altid været optaget af det der med, hvordan er vi som mennesker med til at forme vores fremtid, i stedet for bare at blive sagesløse offer for den. Og derfor synes jeg, det er en tendens til at hilse meget velkommen, at der nu er kommet en terminologi, som vi kan holde ud at bruge, os der går ind for at skabe paradis på jord, at skabe en bedre verden. Det har været så anstrengende, at i lang tid blev man jo hyldet ud, blev betragtet som hippieagtigt, hvis man snakkede om bæredygtighed. Nu er det jo så blevet obligatorisk, men der har også været lang tid, hvor vi har følt os anderledes, og som Pink får, og lidt udskammet, hvis vi snakkede om, at vi måske havde brug for mere en feminin energi i lederskabet, og der har også været lang tid, hvor det har været tabu eller forbudt at snakke om, at vi måske skulle have en mere spirituel bevidsthed med ind i vores lederskab. Så det her med det her terminologi, den regenerative lederskab, det kommer så kærkommen, fordi jeg kan se, at nu kan vi snakke om det, vi mange af os synes skal til, lidt mere helhedsorienteret tilgang, uden at vi behøver at blive stemplet som feminine eller spirituelle, eller på anden måde fordækt i forhold til det almindelige, til det konventionelle, til det almindeligt accepterede paradigme. Og det er rigtig, rigtig godt, men jeg har lyst til at slå et slag for, hvad der egentlig skal til, mener jeg, for at man kan udføre regenerativ ledelse. Fordi det er ikke bare sådan et modefænomen, man lige kan hække sig på, og så ser det smart ud, og så ser det ud, som om man er med på det sidste, og så har man, kan man ligesom, hvad skal man sige, se ud som om, at man har fat i det, at man først med det nyeste osv. Jeg tror, vi skal altså gå langt, langt dybere og se i øjnene, at denne her bevægelse kan man egentlig ikke for alvor understøtte, uden at være villig til også selv at indgå i en transformationsproces. Altså alt i verden skal jo laves om og regenereres, for at vi kan lave skiftet til en ny tid, eller i hvert fald hvis vi vil have den nye tid af en lys fremtid for alle. Det kan vi ikke gøre med den gamle bevidsthed, nu iført nogle nye klæder, om det så hedder regenerativ ledelse, eller hvad fanden det hedder. Vi er faktisk nødt til at gå ind og lave det dybe stykke arbejde, der går ud på at finde ud af, hvorfor vi tænker, som vi gør, og hvordan, lave de indre paradigmeskifter, der skal til, for at regenerativ ledelse bliver en naturlig del af vores liv og lederskab. Og det mener jeg kræver, at vi udvikler os på 2 akser, og her har jeg lavet en lille tegning af de 2 akser, hvis jeg skal finde ud af. Altså, en ting er at lave tegningen, det var svært nok, for den er ret kompliceret, som I kan se. En anden ting er at finde ud af at vise det frem. Nå, det lykkes ikke så godt, fordi nu har jeg også vil faktisk portrættere den her lyse fremtid med et baggrundsbillede af den. Men der er 2 akser på mit papir, og den ene akse, det er den maskulin-feminine akse. Igen bruger jeg tabuord som maskulin-feminin. Man kunne også sige yin og yang energier, fordi det er de 2 energier, alt i verden består af. Så sådan er det. I Vesten har vi ikke noget bedre udtryk for det end maskulin-feminin, derfor er jeg nødt til at bruge de udtryk, selvom det allerede nu, når man siger maskulin-feminin, kan vække furore, fordi vi associerer maskulin med mænd og feminin med kvinder, men lige nu taler jeg om det som 2 energier, alle køn har, uanset hvordan og hvorledes. Vi har alle sammen yin og yang energi i os. Og den ene akse, der skal balance i, for at vi kan bedrive regenerativt lederskab, det er, at der skal være balance, en balanceret dynamik mellem de 2 energier. Det vil sige, at hvis der i dit eget system, i dit eget liv, inde i dig selv,
i dine overbevisninger, i din tankegang, i din måde at arbejde og lede på, og i din virksomhed er overvægt af yang-energier, så er du og dit lederskab og din virksomhed i ubalance. Ikke fordi der er noget galt med dig, fordi du sandsynligvis bare har været rigtig god til at leve sådan, som samfundet har opmuntret os til at leve. Men det er bare et naturligt fænomen, det er faktisk bare en naturlov, at sådan et system er per definition i ubalance. Og det vil sige, at hvis du oplever det, så skal der mere yin-energi ind i dit system. Så skal du have adgang til mere af den feminine energi i os alle, uanset køn. Så der skal altså udvikles noget mere feminin energi. Og det skal ikke bare være en hvilken som helst feminin energi. Det skal være en moden feminin energi. Så det skal heller ikke bare være en hvilken som helst yang-energi, uanset hvor handlingsorienteret, hvor målrettet, hvor fokuseret den er heller ikke at ønske sig, medmindre det er en moden yang-energi, en bevidst yang-energi. Så det vi altså skal gøre, det er, at vi skal have balance mellem de her to akser, men vi skal også have mere bevidsthed på, hvornår går de her energier, hvornår er de ubalancerede, umodne og faktisk destruktive, både for os selv og andre, og hvornår er de modne og konstruktive og opbyggende og helende, og skaber et konstruktivt flow. Det er vi nødt til at have bevidsthed om, hvis vi skal bedrive regenerativ ledelse, fordi det er forudsætningen for, at det kan lade sig gøre. Og der er man altså nødt til at starte inde i sig selv. Det er ikke noget, man kan sige, at de andre skal gøre, eller indføre som sådan en, altså nu skal vi så også have det her system, som om der ikke var nok ledelsestrends, som om der ikke var nok forlangender af mennesker, som i forvejen er presset på deres arbejdspladser. Altså, skal vi så gøre one more thing? Nej, i virkeligheden skal vi måske standse op og blive lidt mere stille og lytte til vores indre længsler, og lytte til vores hjerte, som er en del af vores yin-energi. Lytte til, hvad er det egentlig, jeg mærker et behov for? Hvad vil egentlig gøre mig til et mere tilfreds og balanceret menneske? Hvad har jeg egentlig reelt brug for? Og så finder vi ud af, at vi har brug for mange af de principper, den her bog handler om. Vi har måske brug for mere stillhed. Vi har måske brug for mere pause. Vi har måske brug for mere tid i naturen. Vi har måske brug for mere sanselighed. Vi har måske brug for at stoppe lidt mere op og lytte til, hvad er egentlig vigtigt. Og hvis vi gør det, så finder vi ud, så kommer vi ligesom på et sundere spor, som gør, at vi tager nogle sundere valg, både for os selv og for andre. Men vi er også nødt til at bevæge os af en anden akse, som man ikke kan se, fordi jeg ikke kan finde ud af at vise det her papir. Nu kan jeg vise lidt mere af det. Vi kan også se, at det er en kompliceret tegning, ikke? Maskulin, feminin, yin og yang. Det er konstruktivt imod. Vi skal også bevæge os af den lodrette akse, som er aksen af ego og essens. Fordi egoet er et mangehovedet monster, og det er egoet, der har været styresystemet i det gamle tids lederskab. Og det kan man sige meget godt om, fordi det har enormt meget drive, og det har meget handlekraft, og det har meget, altså de får os virkelig op af sengen. Fordi det får os virkelig til at udrette noget af det her ego, fordi vi vil gerne se godt ud, og vi vil gerne præstere, vi vil gerne opnå resultater, så vi kan få anerkendelse og belønninger. Så egoet er jo et enormt drive, men det er også altså Einstein, good old Einstein, som er blevet citeret for så mange ting, han siger jo, at de her ord, jeg ved ikke, det var ham, der sagde det, men han citerede for at sige, at egoet er en fantastisk tjener, men en rigtig, rigtig farlig herre. Så det, som er værdifuldt at forstå nu, og måske nok også essentielt i min optik, for at man kan bedrive regenerativ ledelse, det er, at vi forstår, i hvert fald bliver eksperter på, hvordan egoet kører med os. Hvordan det ligesom er et mangehovedet monster, der tager rigtig mange veje og genveje herunder, altså at bruge alle de her nye ledelsestrends til, at nu se endnu bedre ud. Altså dybest set, skiftet fra ego til essens er faktisk et meget ydmygt skift. Det er faktisk et skift, der går ud på at ligesom, forstå, hvad er egentlig vores bevæggrunde? Er det vores bevæggrunde frygt? Frygten for at ikke stå til, frygten for ikke at være en del af fællesskabet, frygten for at skille sig ud fra mængden, frygten for ikke at være god nok, frygten for at der er noget galt med mig, hvis jeg tænker anderledes end de andre, frygten for at det hele går at lave. Altså, hvad er egentlig bevæggrunden? Og meget af egoet er faktisk frygtstyret, og det er en af driverne i egoet, det er, at vi er bange for, at noget sker, og derfor så kommer vi netop op og sengen om morgenen for at undgå det her frygtelige, vi frygter for sker. Så
Essensen er meget mere ydmyg og meget mere netop helhedsorienteret, og det her paradigme, som den her bog beskriver, er et helhedsorienteret paradigme. Det er et paradigme, der ligesom minder os om, vi er del af en helhed. Vi er del af naturen, vi er selv natur. Vi er del af den større natur. Vi er del af systemer, som vi alle sammen bidrager til hver eneste dag med vores tanker, med vores følelser, med vores handlinger. Bidrager vi til systemer, som er en del af helheden, som påvirker helheden. Og det her med at skifte fra ego til essens handler om at skifte fra en autopilot, som ofte er traumabaseret og netop frygtbaseret, men også baseret på alle de kvababelser, vi har oplevet i vores liv, som gør, at vi bliver mere forsigtige og mere sådan ligesom, altså lukker mere ned og har flere forsvarsværker oppe og bange for at projicere over på andre. Altså at behæve os fra det op i vores virkelige essens, som er en højere bevidsthed, som virkelig føler sig reelt forbundet med helheden. Som faktisk anvender en del af hjernen, som er helhedshjernen, som er den del af vores hjerne, som er i stand til at se det større billede og den mening med tingene. At bevæge sig derop, så er udsigten en helt anden. Og så giver regenerativ lederskab, det er det eneste, der giver mening, fordi det er, at vi skal genforbinde os med vores sande natur, og vi skal leve i overensstemmelse med naturen, ligesom de gamle stammesamfund faktisk evnede at gøre. Og det er i overensstemmelse, harmoni med hinanden. Det er det, vi skal tilbage til, hvis vi skal også håb om, at denne her klode bliver paradis på jorden, at der er en lys fremtid for enden af regnbuen. Så derfor vil jeg mene, at de to akser skal man træne. Min fine tegning her, ikke? Altså den ikke engang kan finde frem. Så måske skulle jeg selv starte der, hvis jeg tager regenerativ ledelse. De her to akser, dem er man nødt til at træne for at ægte leve den nye tids lederskab. Uanset hvad man kalder den ledelsestrend, så er det forudsætningen for at komme ind i en anden tid. Det kan være, at du ikke er enig i det vil jeg rigtig gerne høre om, hvis du ikke er, fordi jeg sidder ikke her for at prædike sandheden, jeg sidder her for at give dig mit bud på, hvad der skal til, fordi jeg synes faktisk, det er vigtigt. Hvorfor det er vigtigt? Jamen det er fordi, at vi er faktisk med den måde, vi gør tingene på lige nu, og den måde, vi tænker på lige nu, der er vi faktisk på vej i afgrunden, og det er måske ikke lige os i min alder, det går ud så meget ud over, men det går sindssygt ud over vores børn og børnebørn. Og det kommer også til at gå ud over også på min alder, fordi, altså, og who cares anyway, altså at vi ikke kan få en normal tilværelse som 80-årige, men altså at vores børn ikke kan få det, det synes jeg, der begynder det at blive virkelig alarmerende. Tænk, at vi ødelægger den her fantastiske klode, når vi nu har muligheden for at skabe paradis på jord. Så hvis du er interesseret i at lære mere om det, så skal du bare vide om mig, at det er de to akser, jeg træner på. Jeg hjælper mennesker med at træne på mine uddannelser i fremtidslederskab, der starter ind her i oktober. Men alle mine uddannelser handler om at hjælpe folk med at få mere adgang til redskaber, der ligesom hjælper os med at lave de der opgraderinger, de der skift. Og det, som jeg ser hver eneste dag i mit arbejde, det er det, der gør det ekstremt regenererende for mig faktisk, og livgivende på alle måder meget tilfredsstillende, det er at se de kolossale resultater, der kommer ud af at få lavet de skift, og få lavet dem ægte indefra ud. Ikke bare noget, man ligesom har læst, eller tror på, eller har hørt i en podcast, og flyver med en kvart vind, men noget, man virkelig har integreret, det er nogle helt andre slags mennesker, vi bliver, og vi foretager os nogle helt andre slags valg, og vi er meget mere kærlige, vil jeg dybest set sige, kærlige over for os selv, og over for hinanden, og over for naturen og vores planet. Og det synes jeg er en langt lysere fremtid at leve i, og nutid at leve i. Et kærligt univers, et frygtbaseret univers, hvor vi destruerer os selv og hinanden. Så jeg vil gerne høre, hvad du tænker, og det du bare kan vide mig, det er, hvis du har lyst til at arbejde med de her to akser, jamen, altså, så kontakt mig, så tager vi en snak om det, og så finder vi ud af, om min måde at arbejde med det på kunne være noget for dig. Tak for din opmærksomhed, og fortsat godt liv og lederskab.